ikke så meget, så fik mig, hva'? Ja da. Det kan du da også. Ja, så meget ser brædder på den her. Ja. Jeg tog normalt, han fik bare en flo lige med det samme, bare lige. Der er bare overhovedet ingen biler længere. Nemme. Ja, jeg har lidt med det. Jeg kan godt lade. Hold det der. Woohoo, det er sgu luksus.
halv 8. Så tager vi os uden stanker ned. Og det er spændende at se, hvad der sker. Det er klart, hvad jeg gør. Så er der mad. Skal vi begynde? Ja. Nej, det er bare lige ud. Jeg kan bare tage lidt på.